Hej folkens, det er Mr. Peter, og i dag skal vi åbne nogle packs inde på Foodwitch. På Foodwitch, ja. Og det er en 15 packs åbning. Det er et program, man kan åbne sådan nogle packs i. Så jeg kan gå ind, og så kan jeg åbne sådan nogle packs ind i det. Og jeg åbner 10 packs i dag. Så lad os dog se, hvad jeg får. Det koster 72k. Fernando i inform. Og Kedira, ellers bare lort. Det var den første pack. Så vil den anden. Brahimi i inform. Fuck, hvor godt. Yes. Ellers lort. Crowd. Ah, 56k. Ikke en skate. Benatia, Skuletta, Eriksen og Gomes er nok det bedste her. Skærste vil jeg vælge. Det var slot. Så er det her vores fjerde pack op, ikke? Indtil videre har vi ikke fået noget godt. 133 k. Ellers har vi ikke rigtig fået noget godt. Hummels, Modric, Piqué. Kan du tjekke? Den pack går faktisk ret god. Jeg tror lige, hvor jeg skal lave screenshot. Nej, ved du hvad, det gør jeg ikke. 175.000. Courtois. Så til vores. Ej. Og nu er det en forkert pack. Så vi får. Bandiger. Han er god. Han havde jeg på 8. eller 10. Og det var 6. pack, så det var 7. pack åbning. Vi har fået lidt godt indtil videre. Kun 67k. Ikke så godt. Shakir og Vidal. Og det er bare lort. Det var 7. pack. Så er det vores 8. pack. 46 mænd. Wilshere. Dana. For rent lort, mand. Så er det 8 og 9. Kom nu, giv mig godt. Det gav upgrade. Det var lidt godt. Det var 9. Det her, der var 10. Allersidste pack. Det koster 1.040.000. Philip Lahm i inform. Fuck. Hvor godt. Fandme godt det der. Nå. Men det var den her video. I fik lidt godt og lidt og meget dårligt. Og så jeg tror altså synes jeg skal have nogle videoer af det her spil, der hedder Blitz Brigade. Det er sådan et skydespil. Bare støtte det i kommentaren, hvad jeg synes, ellers jeg skal lave det. Så vi ses